havde vi nogle erfaringer med at køre meetups fra forrige gang på Sjælland, og forrige gang igen på Sjælland, og sidste år nede i Horsens. Og det vi ligesom lærte, det var, at man skal huske at overholde reglerne, når vi kører kolonnekørsel. En mand kører i den ene side, næste mand kører i den anden side. Hele tiden lynlåsformation, zigzag for skudt. Hele tiden prøv det. Hvis du synes, der er en foran dig, som kører samme tid som dig, så kig i spejlet, om der er en bag ved dig, der kører samme tid som dig også. Så er det sådan set kun dig, der skal trække til den modsatte side. Eller omvendt. En anden ting er, at vi skal ikke have de her hjernedøde overhalinger. Nu forsøgte jeg at undgå det på turen i København. Der var vi så mange, at det var svært. Det var ellers rundt til alle at sige, husk nu, hold afstand. Hvis du kan se ham, du skal til overhale ham, kender du ikke, så lad være med at overhale ham, som om du skal snitte hans skulder med dine albuer. Hvis I vil overhale, fordi vi er længere op i køen, så gør det. Jeg har lyst til at sige roligt, men I ved alle sammen godt, hvordan det ender. Og selvom jeg forsøgte at gøre det på Københavnsturen, så er der altid nogen, der bare hjerner afsted. Sådan er det altid. Så tag dine forbeholdsregler. Hold den afstand, du har behov for til dem foran. Og hvis man har behov for at få lidt mere plads, så kan man altid gestikulere overhale mig. Så den bagved ved, okay, det er tilladt at overhale nu. Eller så er det hele tiden tilladt at overhale. Lad være med at overhale og tage hele kolonnen med udenom et bil, hvor der er fuldt optrukken. Alle sådan nogle ting. En anden regel, som vi skal have 100% sat i værk, som vi ikke havde på de andre ture, det er det her med at sætte folk af. Den, der kører bag ved mig, da jeg er forrest, og jeg helst gerne skal kende ruten, og en gang imellem bliver nødt til at trække tilbage for at filme alle andre, så ham, der kører bag ved mig, hvis vi kommer op til et sted, hvor vi skal enten til højre eller til venstre, det er så højre, og det er så venstre, anyways, så ham bag ved mig, han skal holde ind til siden, og vente på, at alle, han kan se bag sig, kommer forbi og drejer til den rigtige side. Så trækker han ind bag kolonnen, og så følger han med. Har han så en kammerat eller en veninde, eller hvad det nu er, han skal op og køre med, så må man langsomt prøve at trække op i feltet. Stille og roligt de steder, hvor der er stiblet, så vi må have, og alt det her. Hele tiden ham, der er bag ved mig, når vi kommer til et sted, hvor vi bliver nødt til lige at kigge tilbage, hov, er alle sammen med. Det er de ikke. Vi sætter en af. Hvis ikke jeg husker det, jamen, så må vi prøve at huske hinanden på det. Sidste gang, hvor det gik lidt galt, det var på turen i Horsens, hvor vi kom til at splittes ad ved en hovedvej. Så kørte vi ned og forsvandt sådan lidt ud af de andre synsvinkel på et minut eller sådan noget. Og så drejede jeg ned en lidt anden vej, end jeg egentlig havde polstret på nettet. Så i år der laver jeg ruten i checkpoints i stedet for. Starter i Vejle ved Bilka, så er vi ud igennem Grejsdal og op igennem. Så skal vi ud i et lille område syd for Skanderborg, ud igennem det. Så tænker jeg Gammelry rundt om Aarhus i stedet for ind til Aarhus, for det gider jeg ikke bruge tid på. Og hvis nogen af jer larmer helt vildt, så skal vi selvfølgelig heller ikke have jer ind i byen og larme, så vi kan få bøder og sådan ting. Så overholder vi reglerne. Det skal lige siges, når vi ankommer til parkeringspladsen ved Bilka nede i Vejle. Hold nu for skudt. Lad os bare sige sådan, der er plads til, at vi alle kan holde i en stor klump. Så siger jeg, 2 motorcykler per bilbås. Overhold det, please. Hvis der skulle ske at komme en vagt ud og sådan nogle ting, og kontakt politiet, fordi at Aarhus nu for eksempel er lukket ned med ekstra opmærksomhed og alle sådan nogle ting. Det betyder ikke, at politiet ikke er opmærksom i Vejle. Så vi skal helst ikke have ødelagt turen, inden vi overhovedet kommer i gang. Alle steder, vi holder pause, når der er med hold, så I næsten ikke kan sparke benet af cyklen. Giv afstand. Vi er mange, så må vi bare køre lidt længere hen ad vejen og holde, eller holde op på den anden side af vejen, et eller andet. Når vi så kommer til MC Touring Campen om aftenen, for dem af jer, der følger mig hele vejen med derop, så aftaler vi, at vi kører ind på campen, og så parkerer vi sådan rundt der, hvor der er plads. Så vi ikke laver sådan et clusterfuck ude på vejen, og bare holder, folk begynder at parkere. Det er det ligesom i bussen. Dem, der kommer først, de går helt ned i enden af bussen, så alle de andre kan komme ind, så der ikke skabes kø og sådan noget. Så har jeg ikke så mange andre ting at sige. Sørg for at få trykket deltager, hvis du rent faktisk har tænkt dig at dukke op. Vi får 27 grader med sol og lidt skyer, så det er helt perfekt, så vi ikke skal dø af hedeslag. Og så tror jeg faktisk, jeg har mere at sige. Næh. Jeg glæder mig til at se jer. MCTC, de vil rigtig gerne høre, om det er muligt, at jeg kan indsamle, eller i hvert fald opfordre folk til, at tænke over, hvis de optager noget, om de optager noget, vi må bruge. Fordi så vil jeg selvfølgelig gerne, ligesom sidst, have jeres optagelser, så vi kan inkludere jer i videoen. Det kunne være pis fedt. Og MCTC, de vil også gerne bruge nogle optagelser til at lave en video bagefter, hvor de kan vise om, hvad det drejer sig om på campen. Det behøver ikke nødvendigvis være fra turen til MCTC, men de vil i hvert fald gerne have en video, en status eller et eller andet fra jer på lejren. Hvis I laver noget på aftenen, det skal I selv styre, det er private sager, det skal vi ikke blande os i. Men have lige tankerne, om I har et klip eller to fra campen eller en del af turen, som I synes er fed, som I vil dele. GoPro, videoopdateringer fra telefonen på pausestederne eller et eller andet. Så vil MCTC og jeg sige stort tak for det. Og så tror jeg faktisk ikke, der er meget mere end det.
Det er kun folk, der står som deltagere på eventet dagen før vi skal afsted, som får et års gratis medlemskab. De første 50, that is. Og det er også de første 50, som lander på campen, som får en øl eller en sodavand efter eget valg. Jeg glæder mig til at se jer. Hop ind på eventet. Jeg skal nok smide ned i beskrivelsen. Så ses vi på lørdag.